Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil sy nogle små, søde pluderbukser. Og ideen fik jeg, fordi vi har fået de her skønne flannelstyper. Det er simpelthen sådan noget bomuldstof, som er en smule opkræsset. Flanel, flannel, det har mange navne, men det er i hvert fald lækkert og blødt at bruge, især til små. Det er altså et vævet materiale, og jeg har valgt Onions mønster, der hedder 10019. Og vi skal lave de her små pluderbukser med smæk og med knapper og seler. Og det jeg har forberedt, det er, at jeg har tegnet mit mønster op. Og har du brug for at få fif til at tegne mønster op, så kan du se denne her video, hvor jeg gennemgår forskellige ting, man lige skal tjekke af, når man tegner mønster op. Så har jeg klippet delene her. Jeg har nogle bærestykker for og bag. Og det samme har jeg i et forstof, som er en almindelig vævet bomuld. Så er der et hold seler, både i yderstof og forstof. Og så er der for- og bagbuks. Klippet lige efter mønstret. Der er ingen sidesøm på mønstret. Det er en enhed til hver ben. Så lad os sætte i gang med syningen. Jeg har lige forberedt buksestykket her med at overlock rundt i kanterne. Og har du ikke en overlocker, så finder du også gode fif her til, hvordan du får din symaskine til at lave nogle pæne kantafslutninger. Jeg starter faktisk lige med at sy alle de her små dele. Det kan godt lide at få tingene til at hænge sammen, inden jeg får moslet nogle af delene væk og kan rende rundt og lede efter, hvor blev den nu af, den lille belægning. Så jeg syr lige mine bærestykker sammen her i fordelen. Og der har jeg ryggen her, den er til fold. Og så har jeg to forstykker, og der skal jeg bare sy de to små sidesømme. Og jeg har en 80'er nål i, og en almindelig god polyestersytråd. Og så syr jeg med en centimeter søm. Undervejs, så bruger jeg lige min sømrulle til at få min søm flækket. Og det er igen lige Lenes lille dovenskab, for ikke at skal rende til strygejernet. Med sømrullen her, så kan jeg simpelthen presse min sømme helt flade, bare ved hjælp af den her lille rulle. Så gør det hele tiden undervejs, så sømmene bliver pæne og glatte. Så fik jeg syet sidesømmene både på yderstoffet og på forstoffet på bærestykkerne. Så vil jeg lige have selerne gjort klar. Og der har jeg forstykket her, som jeg har strøget fliseline på. Så har jeg lagt min fordel, og så lægger jeg lige mønsterdelen på, for jeg synes altid, det er svært at sy sådan nogle runde buer ens. Jeg har et eller andet med at svinge ud på bagvejen. Så jeg tegner simpelthen lige en streg rundt her med min friktionstus, som altså forsvinder, når det bliver strøget. Og på den måde, så har jeg sporet, jeg skal følge, så jeg får en ensartet runding. Og det er bare lige det yderste her, jeg har brug for, så jeg får svinget rundt ensartet i selen. Og så er jeg klar til at sy selen. Jeg lægger dem ret mod ret, og så syr jeg her rundt i en centimeter. Et lille smart fif er for at gøre det nemmere at vende stroppen. Så snupper jeg lige sådan en god halv meter sytråd. Den skal jeg bruge, når jeg kommer op i spidsen. Den ligger her ved siden af. Og så følger jeg min streg rundt her. Kører lige så stille. Stopper nogle gange med nålen nede, så jeg lige kan dreje en lille smule. Nu er jeg lige her på midten, så stopper jeg med nålen nede, og så lægger jeg min sytråd ind, helt ind til nålen. Den ligger nu helt ind op ad nålen, så jeg syr simpelthen bare lige et sting hen over sytråden her, eller to. Sådan, og så slår jeg den anden ende ind omkring.
Jeg trækker den helt ind til nålen. Og så skal jeg lige have de to tråde her ført ned igennem min sele, så jeg kan få fat i dem herude i kanten. Så hænger de her ud, og dem skal jeg bruge til at vende med. Så nu fortsætter jeg rundt i min bue her lige så stille. Husk at bruge jeres funktion med nålen nede. Det giver et ensartet forløb. Sådan her. Nu skal jeg bare have styr på, at jeg ikke syr i min vendetråd her. Så har jeg en fin rund bue. Og her klipper jeg lige sømmerummet lidt ned i buen. Så ned til et par millimeter sømmerum, så ikke det ligger og fylder ind i selen. Og så sømruller jeg lige mine kanter. Begge sider her. Sådan. Så hjælper jeg lige spidsen på vej. Jeg folder sådan lige ud og får proppet stoffet ned med tommeltotten, så det ligesom er på vej den rigtige vej, når jeg nu tager fat i min tråd. Og det er vigtigt, at jeg har fat i begge trådene. Og så trækker jeg til, så enden den ryger med igennem. Nu skal jeg lige hjælpe det lidt på vej. Nu er det her jo også sådan noget flonel, så det modarbejder lidt sig selv. Og så trækker jeg lige så forsigtigt her til spidsen her kommer ud sådan her. Så tråden hjælper lige til, at jeg kan få fat i toppen og få den trukket rundt. Og så kan jeg bare trække tråden ud sådan her. Denne her går jeg lige forbi strygejernet og får presset helt ud. Der klarer jeg mig ikke bare med sømhulen. Den skal simpelthen lige have et pres med strygejernet. Og så skal der lige laves en strop mere. Så fik jeg lige styr på smådelene, og nu skal jeg i gang med buksebenene. Jeg starter lige med at sy min skridtsøm bag sammen, bare med en centimeter sømrum. Så har jeg lige syet midt bag sammen her, og så vil jeg lige markere, hvor min sidesøm er, så jeg kan få rynkerne lige fordelt. Jeg har min midt for her, hvor jeg har strøget flislinen på til. Den ligger jeg på midt bag. Sådan her, og så er det så her, jeg tegner markeringen, som vil angive min sidesøm. Og det samme i den anden side. Sådan her. Så skal jeg til at forberede mit over- og underfald her på forkanten. Og her er jeg på mit venstre forstykke. Og jeg har markeret ombukslinjen, forkanten og midt for. Og det samme hernede i bunden. Ombukslinjen og forkanten. Så folder jeg i ombukslinjen. Og så skal jeg sy fra forkanten og ud en centimeter nede. Og det er vigtigt at få hæftet her i starten. For vi skal klippe helt ned til sidste sting her. Og det samme skal så foregå hernede i bunden. Der har jeg min ombuksmarkering. Og så skal jeg sy fra det, der kommer til at flugte med forkanten. Og det er altså underfaldet, vi er ved at lave her. Og igen, vigtigt med hæft fra start. En diagonal linje ud her. Så klipper jeg lige mit hjørne af her. Og så klipper jeg helt ned til stinget. I skal ikke være nervøs. Sådan her, så vi får et sømmerum, vi kan arbejde med. Sådan der. Og hernede i bunden
klipper jeg også lige hjørnet af. Vi skal også klippe ind til sidste sting her, men det venter jeg med, til vi har syet skridtsømmen. Og så vender jeg lige det her lille underfald rundt, sådan her. Og så har vi den vendt på denne her måde, og sømmerummen står op her. I den anden side, der folder jeg bare ifølge mit ombuk. Der er kun ét ombuk her, og den skal ned og flugt med vores sammensyningskant hernede i skridtsømmen. Så det skal bare bukkes løsligt ind her. Man kan lige holde det med en lille nål. Sådan. Så skal vi have syet rynketrådene. Og jeg skal lige fange min undertråd. Jeg kommer til at bruge mit afklip. Så skal jeg lige have fat i min undertråd. Og jeg slår lige mit automatiske hæft fra. Det skal jeg ikke bruge, når jeg syr rynketråd. Så syr jeg to rynketråde. En cirka 0,7 mm inden og en 1,2. Så jeg har en rynketråd på hver side af min centimeter sømmerum. Og vigtigt lige at have nogle gode lange ender. Jeg starter lige sådan et par centimeter inden, så ikke jeg får rynkerne helt hen i mit overfald her. Og så sætter vi stinglængden op på 4,5-5 stykker. Så nåede jeg hen til enden, og husk ikke at bruge jeres afklip. Løft og træk en god lang tråd ud. Sådan. Og så syr jeg en rynketråd mere. Jeg skal lige fange min første rynketråd. Og den bliver altså så cirka en halv centimeter fra den første rynketråd. Så er jeg klar til at rynke. Og jeg skal jo have fordelt mine rynker, så mit midtbag kommer til at passe her. Og jeg har min markering af sidesømmen, og jeg skal have forstykket rynket ind hertil. Så jeg trækker i min undertråde, begge to på én gang i undertrådene, sådan der, så jeg får fine rynker. Og jeg skubber sådan cirka hen til halvvejen, og så går jeg over i den anden side, tager fat i begge rynketråde og skubber ind mod halvvejen. Sådan her. Og jeg laver bare lige løsligt nu sådan en fornemmelse af, om jeg har nogenlunde ramt her med rynkerne. Sådan her. Så skal vi have bærestykket syet på benene. Og det gør jeg, hvor jeg har rynkerne opad. Så placerer jeg benene her med rynkerne opad. Oven på bærestykket, og jeg har en centimeter sømmerum, jeg skal holde styr på, så forkanten kommer ud til en centimeter inde på bærestykket. Og jeg har skiftet til 2,5 mm stinglængde igen, og har hæft sat til. Og så går jeg ind og finder mit første punkt, og jeg havde min markering af sidesømmen. Og den skal jeg hen og have passet til med sidesømmen her. Lægger dem oven på hinanden. Og så kan jeg arbejde lidt her med min rynker. Og så syr jeg lige midt imellem min rynketråde. Kommer jeg til sidesømmen, så tager jeg og finder mit nye punkt, og det er midt bag på buksen og midt bag på bærestykket. Og så fordeler jeg igen lige rynkerne. Og
så skal jeg have fat i min anden side søm. Jeg har markeringen her. Og hen til sidesømmen. Og så skal jeg så have afsluttet min søm lige her i vores lille hak, så underfaldet kommer ud under. Og den skal jeg lægge til, så jeg har en centimeter på mit bærestykke. Så kører jeg ud og afslutter lige her i spidsen. Og igen, vigtigt med hæft. Der. Sådan her. Så har vi fine rynker her hen langs med bærestykket. Og så kan jeg trække rynketrådene ud. Så jeg tager stadigvæk fat i undertrådene, og så får jeg rynketrådene trukket ud hele vejen igennem. Shup, de ryger lige så let igennem. Sådan der. Så laver vi lige en pyntestikning rundt om selerne. Og det er simpelthen bare sådan en kantstikning. Smal kantstikning, et par millimeter ind. 2,5 millimeter stikkelængde. Så har jeg fået selerne stukket rundt i kanten. Og de skal så placeres her på bagstykket. Og de skal ligge en centimeter fra kanten her, og helt op og flugt med den øverste kant. Så dem hæfter jeg lige fast her på bagsiden, så vi har styr på dem, når vi skal sy forbærestykket på. Og jeg kører lidt mindre end en centimeter ind, så jeg er sikker på, at denne her holdestikning ikke bliver synlig, når jeg syr min forbærestykke på. Så sidder de fast. Så har jeg lige forberedt min forbelægning ved, at jeg har kantet den her nede i bunden på den lange lige side. Og det er for ikke at få sømmerummet bukket op her, hvor der også er rynker, for det kan blive lidt for fyldigt. Så jeg har simpelthen kantet den her i den nederste kant. Og så skal jeg lægge den på ret mod ret. Og så skal vi sy hele vejen rundt. Vi starter her, hvor vi har stoppet lige ved buksekanten. Syr vi op, vender rundt i hjørnerne, her på forstykket, rundt i ærmegabet, hen over ryggen og hele vejen over i den anden side. Så det er den lange tur, jeg tager nu. Så har jeg syet hele vejen rundt om mit bærestykke. Hele vejen fra begge sider. Og nu klipper jeg alle hjørnerne ned, og jeg klipper sømmerummet ned her i rundingerne ned til et par millimeters sømmerum, inden jeg vender det hele rundt. Så har vi nu vendt hele bærestykket rundt, og jeg har lige presset det. Og nu skal jeg have syet en stikning hele vejen rundt i kanten, også hernede ved rynkerne. Her ved rynkerne er det jo vigtigt at få sømmerummet puttet op under kanten her, så den bliver gemt herop under. Og jeg starter her ved min sidesøm, og så kører jeg hele vejen rundt, indtil jeg når min sidesøm igen her. Ved at starte i sidesømmen, så undgår jeg min sammenføjning herude i et punkt, som er meget synligt i forkanten. Så jeg sørger lige for at vippe sømmerummet op i bærestykket. Sådan her. Og så kører jeg igen sådan en ganske smal kantstikning hele vejen rundt. Og igen her er det rigtigt god idé at få sin nål nede funktion slået til.
så er jeg ved at nå rundt. Og skal lige hen og ramme her ved min sidesøm. Sådan der. Så nu har jeg stukket rundt i kanten hele vejen rundt. Og på indersiden har jeg fået sømmerummet herop i bærestykket. Og så ligger den kant herned. Så har vi fået afsluttet bærestykket hele vejen rundt. Og nu ligner det mere og mere en lille buks. Sådan, og selerne er klar. Nu er bukserne ved at hænge sammen, men inden de bliver sat endnu mere sammen, så vil jeg sætte elastikkerne i forneden. Fordi det er altså nemmest igen at arbejde her med en flad søm. Så jeg bruger min strygelineal, den har så nogle gode markeringer. Jeg har lagt 2 cm søm til, som der står i mønstret. Så nu laver jeg nogle markeringer her på 4 cm. Så jeg har den linje, jeg skal bukke op til. Og det gør jeg her med min friktionspen, som forsvinder, når jeg stryger på den. Og det er altså til den løbegang, hvor elastikken skal trækkes igennem. Sådan der. Jeg tager lige en helt herude i starten. Så har jeg nu en fin linje at folde efter, når jeg skal sy løbegangen. Så er jeg klar til at folde op til min løbegang, og det vil sige, at jeg folder kanten op til min markering. Sådan, og så stikker jeg op i allerøverste kant, og jeg er på en 2,5 mm stinglængde. Og jeg lægger simpelthen lige kanten over min markering. Så kom jeg til enden, sådan her. Og jeg har en fin løbegang. Jeg gør det samme på det andet ben. Her har jeg elastikken, som jeg vil trække igennem løbegangen i benet. Og det er den her hul-elastik, som er utrolig let og giver en fin rynk ned i sådan et ben. Og det er ikke for stramt til sådan et babyben. Men denne her er 19 mm, og det er altså lige bred nok til en løbegang på 20 mm. Så jeg klipper simpelthen lige den øverste række af, og det kan man sagtens. Der sker ikke noget med resten af elastikken. Så jeg klipper lige hele vejen hen her, så den øverste række kommer af, så får den en bedre bredde til at blive trukket ind igennem løbegangen. Inden jeg begynder at trække min elastik ind, så skal jeg have markeret, hvor meget elastik der skal være i hver ben, så jeg får lige meget elasticitet i begge ben. Og jeg har en cirka fornemmelse af 25 cm, men det skal man selvfølgelig også måle lidt på barnet. Men stoffet kommer til at fylde en del, og det skal ikke sidde helt stramt ind som en rib. Så jeg regner med 25 cm her. Og så markerer jeg igen lige med min tus, hvor længden er. Den får lige nogle prikker her henover. Sådan der. Så bruger jeg min gennemtrækningsnål. Det er denne her med krokodillenæbet. Sætter elastikken ind i krokodillenæbet. Sådan. Og så kan jeg simpelthen skubbe den her lige igennem, uden at komme til skade med mine fingre. Og elastikken ryger lige så fint ind igennem. Så er det, jeg skal have styr på min markering. Den kommer her. Sådan her. Nu har jeg lige ved min markering. Så syr jeg lige henover, så jeg får låst min elastik. Bare lige en enkelt gang her, så jeg har fat i elastikken. Og så kan jeg klippe elastikken af. Sådan. Og så trækker jeg til her i den anden side nu, så vi får rynkerne. Og så låser jeg elastikken her i den anden side. Sådan her. Og så har vi altså fat i elastikken, og vi har fine rynker hele vejen rundt.
Og det samme gør jeg i den anden side. Så fik vi rynket fusserne hernede, og nu er jeg klar til at sy skridtsømmen sammen. Og der skal vi op her i det hjørne, hvor overfaldet det skal begynde. Så jeg vipper lige denne her tilbage, den der er underfald, fordi vi skal op og ramme det sting, vi sluttede med her. Og så lægger vi dem ret mod ret. Sådan her, og det er altså heroppe på den side her, jeg har et sting, der er vigtigt. Det her sting er her, vi skal starte, og så skal vi sy herned til. Samtidig skal vi så ind og have styr på, at vi lige får sømmerummene her vippet væk, så ikke man syr oven i det her sømmerum. Så op med det, og så skal jeg simpelthen starte præcis i det sting her. Få alle lagene ryddet væk, så jeg kun har to lag stof lige her. Sådan der. Så har jeg lige brugt håndhjulet, lige til at køre nålen ned, hvor jeg har mit samlingspunkt. Ud med knappenålen, og vigtigt at hæfte her. Og så kører jeg simpelthen med en centimeter sømmerum her i min forskridtsøm. Så har jeg nu syet helt heroppe fra, og nu går jeg lige ind og tjekker, at jeg ikke har fanget for meget. Prøver lige at vende rundt, for vi skal nemlig ind og klippe et hak. Jeg skal lige være sikker på, at det er gået, som jeg forventede. Ja, jeg har ikke fået nogen læg eller folder her omkring. Det ser fint ud. Så jeg skal lige ind og klippe et lille hak op i det hjørne, vi har her. Helt op her, så vi får fleksibiliteten. Og det samme i den anden side. Der klipper jeg op til det sidste sting her. Sådan der. Så skulle vi gerne kunne få det vendt rundt og lagt pænt, så vi lige kan lave en lille stikning, der holder underfaldet. Gode tingene ved at hænge sammen her. Så, der har vi underfaldet. Og den ligger her indunder. Og så har vi en fin glat overgang her. Så nu skal jeg ind og stikke underfaldet fast med sådan en lille vinkel her, der holder fast igennem alle lag, men selvfølgelig ikke bagbuksen. Og vi tjekker lige, det ligger fint herinde over hinanden. Og så laver jeg simpelthen sådan en diagonal stikning ned til samlingspunktet her. Det er også vigtigt at få hæftet her i begge ender. Sådan der. Så fik vi styr på vores overfald. Så er vi nået til at skal have samlet bensømmene. Så vi vender lige det hele rundt med vrangen ud, og så skal jeg simpelthen sy en tur nu her hen over elastikken og løbegangen op til skridtsømmene og over til løbegangen i den anden side, bare med en helt almindelig centimeter sømmerum og lige ud 2,5 mm. Så hænger bukserne sammen, og nu skal jeg lige have gjort klar til at mærke mine knaphuller op, og jeg har lige sådan løsligt lagt dem på, hvor jeg vil have placeret mine knapper. Og så bruger jeg lige min knaphulslineal til at markere afstanden med. Så jeg finder lige den nogenlunde afstand heroppe mellem de to øverste.
sådan her. Og så skal jeg på den maskine, jeg syr på her, markere bunden af knaphullet. Så nu rykker jeg så linealen lige ned i bunden af knappen. Sådan her. Og så kan jeg så markere lige i spidsen her. Og det er sådan en lille centimeter inde, jeg markerer bunden af knaphullet. Så har jeg markeringerne her. Håber, I kan se det her på. Jeg mærker dem lige lidt mere op. Sådan. Så skal jeg også have knaphuller på selerne. Ja, man kan jo altid diskutere, om man vil have selen indvendig eller udvendig. Jeg synes, med de fine buer, vi har fået lavet her, så skal vi have et knaphul her. Og på denne her. Sådan. Så er vi klar til at lave knaphuller. Opmærkningen til knapper gør jeg først, efter jeg har lavet knaphullerne. Så er jeg klar til, at jeg skal lave knaphuller. Jeg har målt min knap til 15 mm. Jeg kan også lige tjekke den her på skærmen, og den passer fint med knaphullet. Så 15 mm størrelse har jeg bedt om. Og så er jeg klar til at lave knaphuller. Jeg har sat knaphulsfoden på, slået min overtransportør fra. Og så er det, at jeg lige skal have min røde pil ud for den lille trekant her. Og så skal jeg ned og finde min markering. Og den har jeg altså, I kan nok ikke se det på skærmen her, men jeg kan se markeringen lige ned igennem hullet på knaphulsfoden her. Så nålen starter i markeringen. Sådan der. Og er det ikke lige sådan en maskine her, du syr på, så på vores YouTube-kanal ligger der lidt forskellige videoer om at sy knaphuller. Sådan der. Så fik vi lavet det første knaphul, og vi fortsætter hernedad. Så har jeg fået lavet fine knaphuller, og jeg er klar til at få dem sprættet op. Og man kan selvfølgelig bruge en opsprætter, men det kan være lidt farligt, og det kan gå lidt galt nogle gange. Så et knaphulsjern, det er altså nummer et. Så ned med knaphulsjernet lige her i midten, og så har jeg et godt hårdt stykke træ under. Og så er det ligesom et stemmejern, at jeg simpelthen standser knaphullet ud her med et nøjagtigt lige snit. Og det passer fint til, at knappen kan gå igennem. Så sådan får jeg lige alle knaphullerne. Kan den ikke? Jo, den kommer nu. Sprættet op på den måde. Så skal jeg lige have mærket op til mine, hvor knapperne de skal sidde. Og jeg skal have den til at ligge her ind over hinanden. Og så bruger jeg simpelthen det at sætte pennen ned igennem knaphullet. Og nu er det altså midten af knaphullet, jeg går efter. Og det bliver der, hvor knappen den skal monteres her nedenunder. Så simpelthen friktionspinden ned i midten af knaphullet. Og så tegne en ordentlig fin krydsedulle. Så jeg har her, hvor mine knapper de skal sidde. Sådan her. Og jeg skal også lige have mærket op til selerne. Og den skal ligge lige ind over og mærke hjørnet her. Sådan der. Sådan bliver det mærket op, så vi er klar til at sy knapper i. Så er jeg klar til, at jeg skal sy min knap i, og jeg vælger, at jeg er så heldig at have et knap i syningsprogram. Hvis ikke du har det, så kan du bruge en zigzag. Sæt den ned på allerlaveste stinglængde, helst 0, hvis du kan det. Eventuelt slå transportøren fra, og så syr man zigzag fra side til side i knapperne. Men her på Expression 720 er der et knap i syningsprogram, og der skal jeg indstille, hvor stor er afstanden imellem øjnene. Og jeg vil sætte den her til at passe med, den er 4 mm imellem øjnene. Jeg bruger knap i syningsfoden. Den skal jeg lige have her ind under, og så den her lille tab her, den skal op og hænge. Og så klikker jeg den op her. Jeg skal ikke have hals på, så jeg har det hvide plastik trukken bagud. Og så er jeg klar til at sætte knappen ind. Nu
Det er ikke nemt, når jeg kun skal bruge en hånd, så I kan se, hvad jeg laver. Sådan her. Sådan. Og jeg tænker altid på, retningen for øjnene skal matche mit knaphul. Så når jeg har en sele, der skal hernedover, som skal være lodret her, jamen så skal syretningen på knaphullet også være lodret. Og så skal jeg ind på min markering. Sådan der. Og jeg sænker lige trykfoden. Og så kører jeg lige de første sting med hånden, så jeg er sikker på, at jeg rammer ned i hullerne, at de 4 mm, det passer. Denne her, den skal jeg lige... Ja, den er fin. Og så kører maskinen 8 gange frem og tilbage, og så hæfter den. Sådan. Og så er knappen sygt i. Og sådan syr jeg alle knapperne i. Så kom jeg i mål med at sy disse herlige pluderbukser. Jeg håber, I har fået glæde af nogle af alle de fine detaljer, der faktisk er, når man skal igennem sådan en proces. Så rigtig god fornøjelse.